så har jeg lige fået overtalt min mand til at vise jer, hvordan man lige fylder jord i potten. Så kan jeg fortælle lidt undervejs. Men han sørger for at have væggen op igennem, sådan så vandet kan blive fordelt i jorden. Og så sørger han for at fylde potten hele vejen op, fordi det vil falde lidt sammen. Den blanding, som han putter i potten, er plantesækjord. Hvorfor en du vælger, det er jo helt op til dig. Og så er der iblandet perlit, sådan så det forbliver lidt luftigt. Han sørger for at komme godt med jord i, fordi det bliver trykket sammen, når planten kommer i. Og her har han lavet et lille hul, sådan så vi kan få planten i. Der vil man nok lave hullet lidt større, fordi det er de færreste planter, der er så små. Men der kan man sagtens bruge sådan en prikkelpind eller hånden, eller hvad man nu har. Og så er potten klar til at få en plante i og komme ind og stå på selvvandingskassen. Og der kan du se væggen, der er nedenunder. Den er god lang. Hvis man vil, kan man jo lige måle det af, sådan så man sørger for, at væggen kommer ned til bunden af selvvandingskassen.